Prinsesse Marie blev modtaget af rådsformand Erik Normann Svendsen og konstitueret generalsekretær Birgitte Kvist Sørensen, da Folkekirkens Nødhjælp afholdt deres årlige julearrangement i Schæfergården i Gentofte nord for København. Arrangementet blev indledt med fællessangen Vær velkommen Herrens år. Herefter blev det tid til prinsessens personlige tale om sit besøg i Etiopien, hvor specielt en oplevelse havde gjort et stort indtryk. Men denne gang var jeg så heldig, at jeg fik mulighed for hele lignen sammen med tolk og tale med Hughes middel kvinde. Og hendes historie rørte mig dybt. Da jeg stod der, var vi bare to almindelige kvinder med børn. Hun fortalte mig, at hun var tæt på at dø, da de fandt hende, og fuldstændig uden håb. Men efter hun fik den rigtige behandling, har hun i dag et godt liv med tre raske børn. Fantastisk oplevelse. Og til alle jer andre kan jeg bare sige, det virker. Og der skal så uendeligt lidt til at være med til at skabe en afgørende forskel for dem, der har allermest brug for det. Tak. Og underholdningen, ja, den stod den satiriske trio Platform for. Det synes jeg ikke, jeg har hørt før. Det må jeg indrømme. Men det er lidt sjovt at på Malina, hvis vi lige kan nå det. Er gået helt i stå, er lige blevet forladt. Nu er du helt alene, har fået smæk og skat. Men du, men der er så meget, du kan. Du må ikke spise bedre, men dobbelt op på en affær. Til slut blev det tid til at fortælle om tankerne bag prinsessens tale. Om min rejse, som var helt fantastisk, og jeg var rigtig, rigtig glad for at fortælle alle mine oplevelser, så jeg blev rigtig glad for det. Har de ønskerejsemål, de gerne hen til på Folkekirkens Nødhjælp og se, hvor jeg bliver hjulpet? Ja, det har jeg. Det har de. Vil de afsløre det? Nej. Billedbladet, Danmarks Royale Ugeblad.